ærlighed og kærlighed til dem, der faktisk stiller spørgsmålene, selvom man bare sidder med dem. Og lige når jeg har stillet dig et par stykker, så er der faktisk en lille mulighed, så man kan sidde og formulere, hvad man nu gerne vil spørge Poul om, imens jeg stiller et enkelt spørgsmål. Og det første, jeg tænker på, Poul, det er, hvorfor kalder I det psykisk sårbar? Det gør vi, fordi vi har spurgt folk med sindslidelse, folk som også er blevet kaldt sindssyge. Vi har spurgt alle de mennesker, det her det handler om, hvad vi helst kaldes. Og det viser sig som det helt gennemgående, vi vil helst hedde psykisk sårbar. Fordi det signalerer, at det er man ikke, behøver man ikke at være for hele livet. Det er noget, der kan forandres. Man kan også have sin nedture, men man kan for det meste have sin gode periode. Så psykisk sårbar er simpelthen det, som vi også har vigtigt. Nu er det, jeg tænker på, nu har jeg lige været i USA her i sidste uge, og der kører en stor kampagne om depression. Der hænger simpelthen kæmpe store plakater alle vejen, hvor der står, vil du nogensinde sige til en person med kræft, at han skal tage sig sammen? Kom nu med, at det er jo bare en tumor i tredje stadie. Kom nu af, tag dig nu, kom nu ud af døren, ikke? Kom på arbejde, så får du det bedre. Ikke? Det er en skidegod reklamekampagne. Og den tager jo ligesom det her op, det er en sygdom, det er ikke noget andet, det er en sygdom. Risikerer man ikke at bidrage til den der sådan lidt håndskyhed overfor det, ved at kalde det sårbar i stedet for det, det faktisk er? Nej, det er jo ikke, det behøver jo ikke at være en sygdom. Altså, og det er meget vigtigt at forstå, det er mere end en sygdom, fordi en sygdom, det er sådan noget med et brækket ben eller kræft. Skal vi så få det repareret, skal vi så komme videre, ikke? Ærligt talt, det er, vi har ikke tid til det her, lad os så komme videre. Og det her, det er også noget, der foregår inde i os selv på en måde, som du ikke bare kan sige så, nu ordner vi det, nu fikser vi det, og færdig arbejde, og se så at komme videre. Nogen har brug for ro og omsorg. Nogen har brug for ikke hver dag at blive plaget af at skulle træffe nogle valg, som ikke er til at bære for mange. Nogen har kaos, som skal afløses af en ny ro og en rolig forløb. Så psykisk sårbar signalerer, at det ikke er en sygdom for livet. Det er en, man kan få et bedre liv gennem en god rejse, og psykisk sårbar signalerer også, at vi på en måde skulle alle sammen hjemføre os selv, render ind i det. Så det er en forandringstilstand, og det er en ny rejse, ja. Det her det er udtryk for. Okay, er der nogen, der vil sige noget? Et spørgsmål til Poul, fordi han er ikke sådan lige at få fat i. Herovre, er der et spørgsmål? Det er en smart idé, hvis man starter med at sige, hvad man hedder, synes jeg. Ja. Og ellers, så hvis det ikke virker, så kan det være, at vi får det op. Ja. Jeg vil bare sige, at til alle jer herinde, det kan godt lade sig gøre at blive rask. Jeg er selv psykisk syg, eller har været det. Jeg har lige en ret psykiatrisk afdeling, fordi jeg sat lidt på mit eget værelse. Men i dag, der kan jeg stå her og fortælle jer om tingene, og det er fordi, jeg vil. Og det kræver for at komme fremad, det er viljen. Hvis I har viljen, så kan det lade sig gøre. Og hvis viljen er hos politikerne til at hjælpe det her til, så kan det også komme frem med. Sådan er det. Poul, bare et sidste ting. Med din viden om politik, du har jo sådan en lille historie i det politiske liv. Hvorfor er vi relativt dårligere til det i Danmark end i Norge for eksempel, eller Canada? Hvad er, altså, hvad er den simple forklaring på, at vi egentlig ikke rigtig kan få fingeren ud derhjemme? Jeg tror, en væsentlig del af forklaringen på det er det enkle, at politikere, som er folkevalgte, selvfølgelig hele tiden ser det folkelige spejl foran sig. Hvad er det, folk siger til politikere? Sådan er det også i Norge og Canada. Altså, hvad er forskellen på... Forskellen er, at Norge tog sig lidt hurtigere sammen, end vi gør i Danmark. Hvorfor? Det var lidt før os. Hvad var det? Var det organisationer, der pressede på? Det var en ny folkelig bevægelse, som den, vi sætter gang i i dag. En ny folkelig bevægelse, som bærer den største folkelige sygdom i Danmark. Og det var det, der startede i Norge, og det er det, vi starter i dag. Der er en masse spørgsmål, og alle kan vi ikke nå, men vi tager lige to spørgsmål hernede. Ja. Du får lige en mikrofon, den er der. Og start lige med at sige, hvad du hedder. Jeg hedder Bøje Hauer og er psykisk sårbar nationaløkonom. Det er derfor, jeg godt vil spørge. Det består jeg sgu da ikke. Du kunne uddybe det lidt nærmere. Altså, I har snakket noget om ressourcetildeling til selve psykiatrien. Men jeg tænker på nogen, der er på starthjælp, ramt af kontanthjælpsloftet, eller sådan en som mig, der er blevet
førtidspensioneret, fordi jeg gik ned med stress, ellers var jeg sikkert død som børsmaler og handelshøjskolelærer. Altså, jeg mener, det betyder ganske meget. Det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om. Der er så mange regler i vores offentlige lovgivning, som skaber nogle sammenstødsproblemer for psykisk sårbare. At vi trænger til at få set på lovgivningen om kontanthjælp, lovgivningen om arbejdsløshedsdagpenge, lovgivningen om at stå til rådighed, de to systemer i regioner og i kommuner. Alt det her trænger vi til at få set på som med et ønske, at vi undgår sammenstød og huller, at vi undgår at stille krav til mennesker, som ikke er klar til at blive stillet den slags krav til mennesker. Omvendt vil jeg sige, at jeg tror på at stille krav til mennesker, også til hver eneste af jer. Det skal bare være de rigtige. Fordi når man gør det, så signalerer man jo også, at du dur. Vi tror på dig. Der er brug for dig. Vi kommer til at diskutere lidt senere på dagen lige præcis det tema, du er inde på. Men hovedbudskabet er, at det her er forhåbentlig også sammen med vores politikere på Christiansborg en ny start på at få systemerne til at hænge meget, meget bedre sammen, end de gør i dag. Vidste du, at 22 mennesker hver dag får tilkendt førtidspension på basis af aktivitet? Men systemer hænger jo ikke sammen. Det er jo ikke kun et spørgsmål for det her psykiske område. Der er jo ikke nogen systemer, der hænger sammen. Det er jo ligesom det, man definerer, at systemer, det hænger bare ikke sammen. Om det så er somatisk eller inden for arbejdsmarkedet, hvad det nu kan være. Så kommer man ind i en kasse, og så kommer man ind i en anden kasse, og de arbejder bare ikke. Altså sådan fungerer det offentligt. Hvorfor skulle de kunne lade sig køre? Fordi det er i forvejen underprioriteret område. Men Martin, jeg tror, vi kan hente noget, som sagt, Knud Christensen og mange, mange andre kommer til at fortælle mere om det i løbet af dagen. Bare en idé. Jeg tror, vi kan hente noget inspiration fra det fysisk handicappede område. Der er det sådan, at for eksempel en sklerosepatient eller en anden fysisk handicappede kan få tilkendt en personlig hjælper. Og sådan en hjælper gør, at du kan få et godt liv, fordi han eller hun ordner jo alt det praktiske, som du ellers ikke har kraft til at ordne. Og det, vores psykisk sårbare har brug for, det er en mentor. Det er et menneske, som kan ledsage en på den her rejse. Sørg for, at huslejen bliver betalt. Sørg for, at du kan komme til tandlægen, når du skal. Alle de her ting, Martin, på det personlige plan, er fantastisk at sørge for, når du så møder sagsbehandleren, som ikke kender dig, og som er stresset, fordi hun har for meget at lave. Jamen, så kan han sige, eller hun, kan du være, nu skal vi med. Okay. Så har vi simpelthen, nu laver vi en øvelse i meget hurtigt stillede spørgsmål, og endnu hurtigere svaret svar. Ja, værsgo. Ja, mit navn er Lasse Andersen, jeg arbejder som idrætskonsulent på Idræts for Sindslidende. Ja. Og når nu du siger, at træning og motion virker, så undrer det mig lidt, at der ikke står noget om det i den her erklæring. Kan du uddybe det kort? Ja. Nej, det kan jeg sgu ikke uddybe. Fordi det skal der stå. Og jeg tager det som udtryk for, at når vi har været i dialoggrupperne, så ligger vi lidt til den her erklæring. Men du skal vide, at der kommer et menneske i løbet af dagen, som fortæller os lidt om, hvor meget det her betyder. Og du skal vide, at på vores nye hjemmeside åbner vi også op for det, og vi arrangerer sammen med vores foreninger en række nye motionsløb. Ja. Jeg håber selv, jeg kan være med. I hvert fald 20 minutter, 3 gange om ugen. Ikke? Sådan er det. Ellers jeg tror, det er hver dag, jeg er for. Men 3 gange om ugen, det er godt. Så det er mig, der overstyrer, og nu har vi et spørgsmål til her. Ja, værsgo. Ja, der er en mikrofon. Ja, du har en mikrofon her. Ja, værsgo. Hej, jeg hedder Lone. Jeg er nogle gange meget psykisk syg, og stor del af tiden er jeg normal nok. Jeg synes, I skal passe på ikke at forklejne det der med sårbarhed og sygdom, for det er sgu sygdom. Men det, der er det vigtige, er, at man fra starten af får at vide, du har mulighed for at få det meget, meget bedre. Men det var ikke det, jeg ville sige. Jeg ser to store problemer. Det er praktisering af ligeværdighed, og så ser jeg mangel på penge. Hvordan skal vi løse de problemer? Ligeværdighed. Altså, det er en enorm opgave, vi har kastet os ud af, og vi når ikke det, vi har sat os for i morgen, men vi når det. Ligeværdet skal gennemsyre praksis, vores lovgivning, men også hvordan vi behandler den nye praksis. Ligeværdet skal være bundet op på nogle præcise rettigheder, og ligeværdet skal også betyde, at vi får bragt den tvang ned, vi bruger. Det der europamesterskab i anvendelse af tvang er simpelthen det værste mesterskab, jeg kender. I princippet er jeg imod anvendelse. Penge og ressourcerne. Martin har talt om det, jeg har talt om. Vi får ikke flere penge til det her område, hvis vi ikke får det sammen, hvis vi ikke får det op på dagsordenen.
hvis vi ikke er mange, der fortæller